Velkommen til Beerstores fra Beerstore Brewhouse. I denne video her, der vil jeg vise, hvordan jeg kalibrerer mit pyrometer. Når man bruger øl, så er det super vigtigt at have styr på sit udstyr. Og det gælder sådan noget som temperaturføler og alt muligt. Og specielt også pyrometer, for det er faktisk et meget følsomt instrument. Det skal kalibreres minimum en gang om måneden, og hvis man ikke bruger det så ofte, jamen så er det simpelthen hver gang, man skal bruge det, at det bør kalibreres. Og der skal ikke ret meget til, før den tørrer ud, og der skal ikke ret meget til, før den bliver unøagtig. Så derfor så gør jeg det hver gang. Og det gør jeg også, fordi at det er super simpelt, og det tager ingen tid. Jeg bruger et pyrometer fra Keckland, og det gør jeg, fordi det er simpelthen det bedste, man kan få, inden for mit budget i hvert fald, som mine koster 600 kroner eller sådan noget. Det har automatisk temperaturkontrol, kalibrering, og det skal de bare have, fordi at ellers så skal man måle ved præcis 20 grader og så videre. Og så har den en smart kalibrering. Der følger sådan noget væske her med, når man køber den, eller noget pulver, som man lige skal blande op. Det kan man lige se her, hvordan man gør. Når man skal blande de her, så er det bedst at gøre det med demineraliseret vand. Og det jeg egentlig bare har gjort, det er, at jeg målte 250 gram op, 250 ml, kom pulveret i, og blandet det ind til det var helt opløst. Og så har jeg hældt det med i et lille glas. Så det her det er mit kalibreringsglas. Og så har jeg resten her i som backup, når det ikke længere kan holde sig det der her i, men det kan altså holde sig rigtig rigtig længe. Så det er simpelthen bare åbne de her, få det rørt godt rundt og så blande det op i det glas, som man nu vil gemme det i. Og når man har blandet det op, jamen så kan det som sagt gemmes i næsten for evigt. Og når man så skal måle, så er det faktisk super simpelt. Man tænder for sit pyrometer. Lad den lige falde til ro. Det kan godt lige tage en... Man kan også lige røre en lille smule. Det kan godt lige tage lidt tid. Men det burde ikke tage mere end 10-15 sekunder. Så holder jeg kalibreringsknappen inde 3 sekunder. Så siger den lige nogle forskellige tal, og så siger den end, og så er den kalibreret. Den genkender selv den væske, den er i, så hvis jeg bruger den væske her, som er på 6,86, så genkender den den og kalibrerer efter den. Jeg bruger som regel bare den her omkring de 4, fordi at, hvis jeg ved, den er nøjagtig der, jamen det er også de pH-værdier, som jeg leder efter, når jeg i hvert fald i en færdig øl. Så der bruger jeg den, der ligesom ligger tættest på. Det var sådan set det. Det er i hvert fald den måde, man gør, hvis man har sådan et Keckland pH-meter her. Og det anbefaler jeg virkelig, at man gør. Man køber, fordi det er genialt, og det er rimelig billigt. Jeg har før haft nogle af de billige fra nogle Kina nogen. Og de virker også i starten. Og så virker de ikke mere. Den her kan man skifte lidt truden på. Den har en gummiring hernede, så den faktisk er vandtæt i hætten. Så man kan også få sådan en storage solution, hvor man kan opbevare den i, så den ikke tørrer ud og holder derfor meget, meget, meget længere. Og man kan også lige hurtigt skifte selve dioderne her, så hvis den går helt i stykker. Hvis du gerne vil se, hvordan du måler din pH-værdi, så kan du finde en film herovre afsted. Og ellers så er det, vil jeg meget gerne have, at du abonnerer på kanalen. Find mig på Instagram og Facebook osv. Har du spørgsmål, så skriv til mig. Og ellers så er det bare at have glædelig bryg derude.